We'd left hours ago. It was hot. I'm bored. Pull over. We just had to do something. He was back again and said, "Where are you going?" "Colorado Springs." "So am I." "Thirsty?" So we thought we might just stop for a moment. Coca-Cola Light. Never stop being refreshed. Ring og fortæl, hvad du synes om Coca-Cola Light. The more refreshing taste. Og vind en tur gennem USA. Stå op til naturen. Stå op til smagen af Kellogg's Corn Flakes. Hvert solmodent majskorn bliver til en sprød majsflage. Fattig på fedt og rig på kulhydrater. Lige hvad du har brug for som en rigtig god start på dagen. Hver dag. Kellogg's Corn Flakes. Fra naturen til dit morgenbord. Familien Jessen, Ingvej 7. Os med alle vores fordomme om banker. Og så løber man ind i en bank, der hjælper en fri. Fri for naboer, der brokker sig bare fordi en lille familie har trang til en smule udfoldelse. Kender du vejen til den slanke linje? Jeg tager min bonesepille, og så lever jeg lidt anderledes, end jeg har gjort. Lidt sundere nok. Den virker, som jeg får meget mere energi. Og så giver den dig en bedre livskvalitet. Min familie, de synes, jeg er mere frisk og mere glad. Køb bonesepillen hos Matas på apoteket eller i helsekostbutikker. Her har mange historiske personligheder sat deres tydelige spor. Nu er det din tur. Bestil rejsen i dag. Afsæt dine fodspor i morgen. Velkommen til Israel. Alt mellem himmel og jord. George, are you there, George? George, it's time again. Thank you. Here are next week's results. Queen's Park Rangers 5. 5. Aston Villa 0. Lekkerå. Makes people talk. Lopper! Henry og Molly, så er jeg klar med loppekuren. Må det er sprayen igen? Måske er det pudret. Eller badet. Værsgo, Henry. Hvad er det? Det er program Vet. En ny og nem loppeløsning til både hund og kat. En tablet eller mixtur en gang om måneden, og loppeformeringen stoppes effektivt. Vent ikke til dyrene begynder at klø sig. Køb program Vet allerede i dag. En krammesikker loppeløsning. Splish splash, I was taking a bath. Long about a Saturday night. Yeah. Rubbed up, was relaxing in the tub. Thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub and put my feet on the floor. I wrapped the towel around me and I opened the door. Det er kompleks. Det hele i én let optagelig kapsel. Giver fysisk overskud og bedre velbefindende. GRI Kompleks. Dokumenteret effekt. Huden udsættes dagligt for påvirkning af mange forskellige stoffer. Og en del af dem kan fremkalde overfølsomhed i form af hudirritation og allergi. Men du kan selv gøre noget for at undgå det. Neutral er helt uden kosmetiske tilsætningsstoffer og deklareret i samarbejde med Astma Allergiforbundet. Neutral. Skånsom mod dig og din hud. Formiddag klokken 10 i Danmark. Tid til roligt igen og skaffe sig et overblik. Og børn, børn, glem et øjeblik hele verdens trummerum. Så kan man da for en gang skyld lave sit eget sjov. Knoppers, frisk og sprød. Helt rigtigt, når det er formiddag klokken 10 i Danmark. Knoppers, den sprøde snitte. Så er der familieweekend hos Toyota. I kan vinde en ny Toyota Starlet. Og for børnene er der børnebio, saftevand og popcorn. Og de første 30.000 børn får en Nuser skoletaske og penalhus gratis. Tag til familieweekend og åben hus hos Toyota lørdag og søndag fra 10 til 16. I see trees of green,
against you. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself. Ring og få det nye Tjæreborg-katalog gratis på telefon 33 48 43 02 døgnet rundt. Eva Axelsson kommer til Afrika for at finde sin far. Get in touch with the girl and keep an eye on her. Yes, sir. Thank you, sir. Are there any messages for me? Men hun er ikke den eneste, som leder efter ham. Ligesom der bliver kold luft omkring mig, hver gang jeg spørger efter. Hvilken hemmelighed gemmer sig mon dybt i Kenya? Voilà. Se blandt andre Paul Rekhardt i Syd for Tana River. Torsdagsfilmen præsenteres af JKI Design.